Det var fuldstændig trist måde at komme ned og høre det med. Ja, jeg ved ikke, hvad skidt der er. Det kan godt være, det var en lille forstyrring. Det ser jo selvfølgelig bare med en korsbånd i betragtet. Det ser jo først og fremmest lidt korsbånd med nogle stykker, ikke? Jeg er ikke sikker, hun kunne gå på det. Normalt når jeg har set det, så er folk ligger og sådan. Wow. Det er så god i løbet af sæsonen, og elsker at spille. Ja, men jeg er så positiv indstilling. Ja, super positiv. Jeg tror endda, hun har vundet sammen. Ja. Du er klar til her, du den klar på hende også? Jeg er klar på hende, ja. Det er jeg. Jeg kan se det. Det er ligesom lagt op til lige, og der er konceptet ved at præsentere. Der var kæmpe gæfke. Er nyt job? Ja. Hvad laver det her? Jeg er pressemedarbejder. Ja, okay. På bane nummer 2 tager vi finalen i herredubbel veteranmesterrækken. Torben Lorentzen og Henrik Rasmussen mod Peter Johansen og Anders Thomsen på bane nummer 2. Kommunikationen og PR-strategien omkring det hele. Og dommer er Erik. Så har jeg fået råd. Ja. Så jeg skal simpelthen være med til at lave en hel strategi for, hvordan får jeg mest muligt, hvordan skaber jeg mest muligt opmærksomhed om det program, før det går. Og så vil jeg gerne bede om Ida Christensen og Mia til dommerbordet. En masse gode historier til bladene og aviserne. Rimelig kontakt. Jeg er en af dem, som hvis seertallet er bedre end sidste år, så er jeg helt. Hvis det er dårligere end sidste år, så er jeg en af dem, der står til regnskab. Så det er ikke målbart. Ja, det må man sige. Alt bliver mål. Der er intet, der ikke bliver mål. Jeg giver den også. Jeg ser den også. Jeg synes også, den er klar. Det er sådan, det er ked af. Det var lige på Sanna og Man kan dække bag med sig. Jeg synes, sådan som Camilla spillede her de sidste 3 måneder og sådan noget, klart den bedste mix. Jeg er helt enig. Der er også nogle tanker, hvis man gerne vil sige, at det bliver også den lidt. Ja, kæft. Ja, okay. Ja. Jamen, der har jeg jo... Den så jeg så ikke, men jeg spillede med den uge op til træning, hvor jeg sagde til mig, så er I gået ud. Nu tog alt op med lidt. Ja, ja.